Bitte. Vær venlig. Vær venlig. Danke. Tak. Tak. Entschuldigung. Undskyld. Undskyld. Ich möchte das. Jeg vil have dette. Jeg vil have dette. Ich möchte mehr. Jeg vil have mere. Jeg vil have mere. Ich weiß. Jeg ved det. Jeg ved det. Ich weiß nicht. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Können Sie mir helfen? Kan du hjælpe mig? Kan du hjælpe mig? Ich mag das nicht. Jeg kan ikke lide dette. Jeg kan ikke lide dette. Ich mag dich. Jeg kan lide dig. Jeg kan lide dig. Ich liebe dich. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Ich vermisse dich. Jeg savner dig. Jeg savner dig. Bis später. Vi ses senere. Vi ses senere. Kom med. Kom med mig. Kom med mig. Biege rechts ab. Drej til højre. Drej til højre. Biege links ab. Drej til venstre. Drej til venstre. Geh geradeaus. Gå lige ud. Gå lige ud. Wie heißt du? Hvad hedder du? Hvad hedder du? Ich heiße David. Mit navn er David. Mit navn er David. Ich bin 22 Jahre alt. Jeg er 22 år. Jeg er 22 år. Hallo. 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 Tschüss. Hej hej. Hej hej. Okay. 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 Prost. Skål. Skål. Velkommen. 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 Ich stimme zu. Jeg er enig. Jeg er enig. Wo ist das WC? Hvor er toilettet? Hvor er toilettet? Wie geht es dir? Hvordan går det? Hvordan går det? Ich habe einen Hund. Jeg har en hund. Jeg har en hund. Ich möchte ins Kino gehen. Jeg vil gerne i biografen. Jeg vil gerne i biografen. Das ist meine Freundin Anna. Dette er min kæreste Anna. Dette er min kæreste Anna. Gehen wir nach Hause. Lad os gå hjem. Lad os gå hjem.